savner det derude, gør du ikke? Jamen, du har ret. Det er bare så godt vejr i dag. Skal vi lige se, om der er nogle fugle derude udenfor? Fugle! Der er en musvit, tror jeg. Og så er der flere. Men det er fint. Krave. Skal vi ikke ud og hilse på fuglen? Skal vi ikke ud og se, om vi kan snakke med dem? Krave, han har været så ensom her på det sidste. Hele vinteren, der har han bare siddet indenfor. Kedet sig. Han har ikke haft nogen fugle at snakke med. Nu er det snart sommer, og så skal vi ud og snakke med fuglene. Men Krave, hvordan finder vi fuglen derude? Nå ja, vi skal da bare kigge op i træerne. Kom, lad os komme ud og finde nogle fugle.